Sådan. Jeg tror bare, hun skulle lige finde ud af, hvad du vil have hende til. Sådan der. Fint, Anne-Marie. Sådan. Du kan sagtens prøve at vende skråt igennem nogle gange og øge hende lidt fremad, Anne-Marie, og så bare blive godt tilbage med overkroppen. Sådan. Ja, jamen vi... Så rid udenom. Ja, godt. Det er rigtig fint ud. Og når du føler dig klar til det, så tag lige lidt mere galop med hende her. Hun er rigtig dejlig at galopere på. Ja, godt. Og så bare skubbe lidt på her. Kom. Kom. Lidt fremad. Lidt fremad. Sådan, ja. Bare bliv ved at skubbe på. Skubbe på. Og du holder springet her. Lige præcis. Skub på. Og lige ned på plads igen. Kommer du bare en gang til. Sådan der. Og bare hold udvendigt ben en lille smule tilbage her. Får du bare